Velkommen til These Darker Tides. Folk, der kender mig bare en lille smule, vil vide, at det her, det er slet ikke et spil for mig. Jeg er ikke glad for at spille under vandet. Og slet ikke, når det har noget med hajer at gøre. Det kommer helt tilbage fra de gamle Resident Evil-sider. Vi går lige så stille og roligt i gang og ser, hvad der sker. Ja, der er jo ikke meget at vælge imellem, men jeg tænker, at vi tager havfruen. Employee name. Create account. Jamen, det gør vi da bare. Updating employee database. Welcome employee. You're sure excited to welcome our newest associate cable management director. You have been tasked with the honor of protecting our deep sea data cables from shark attacks. Super. We are so jealous. Yep. Det er jeg så ikke. Please take a moment to run through our onboarding process. About it. Der er allerede noget, der banker på, og vi er kun lige startet. Super. Station alarms can be turned off via the settings menu. Okay. Welcome to your workstation. Please familiarize yourself with its layout. You must remain in the station until your shift ends. Super. And the corporate... Alright, bla bla bla. Lad os komme videre. Launch flares space. Det kan godt være, at vi lige skulle se det her. Operate the cameras and flares using your keyboard. When you see a shark, make sure to fire a flare in order to scare them away. Yep. Så ved vi jo allerede, at der lige præcis er de hajer med, som jeg ikke har lyst til. Kamera 1, 2, 3 til 5. Space for flares. Monitor the data from each camera to ensure a safe and productive workspace. Pipe integrity reaches 0. Then the employment will be terminated. Yes, så man kan også blive fyret simpelthen. Make sure to reload your flares by pressing the ergonomic buttons next to the... Yes, vi kører. Sunshine. Ja, vi finder ud af det. On the go. Wow. Hyggeligt sted. Slet ikke særlig klaustrofobisk. Jamen, det er så simpelthen den her skærm, vi skal sidde ved og kukkelure. Vi har så fået et toilet. De har givet os 2 toiletruller på den her vagt her. Det har de også lagt nye underbukser et eller andet sted. Hvad er det her? Okay. Ej, skidt. Sidste gang. Woohoo! Sådan. Repair manual. Et eller andet, der siger noget, eller ikke? Nå, lad os se på den skærm her. Hvad sker der? Der er ikke meget, man kan se ud af den skærm, er det det? Ser lidt bedre ud for det andet her. Er det kamera 1, det her? Det må det jo så næsten være noget. Klik. Rotate. Så kommer sådan en mini. Ja, så nu kan vi se noget. Se fiskene der. Jamen, det... Hvad sker der her? Det er kamera 5.
reagerer rimelig hurtigt, den her der. Og så ser man gå i stykker. Og nå. Gør jeg noget forkert? Det var på 5'eren, så skal jeg vel... Hvordan? Var det ikke på space, vi skød flere til? Eller herinde? Nå, man skal trykke hernede måske. Det ser ud som, jeg blev fyret rimelig hurtigt for det her. Nå. Jamen, super. Så er vi allerede... måske nærmest fyret. Øj, der er flere. Vi er jo under generelt angreb her. Firen. Jeg er allerede stresset, mand. 4'eren. Sådan. Nu skal vi lige pudse linsen. Sådan. Man kan ikke reparere... Sikkert ikke få lov at reparere... Der er en haj igen. Utroligt så svinede de der kameraer, de bliver så hurtigt. Jeg kan godt forstå, at de har brug for en, der skal sidde her hele tiden. Nå. Sådan. Der var den. Så I det? Lige der. Man skal nok gemme lidt på de der What? Så er den gal igen. Så er den gal igen. Der. Og nu kan jeg godt skyde den på space. Men nu er jeg garanteret ikke flere flares her, har jeg det. Kan man load dem igen på en eller anden måde? Sådan der måske. Ja. Så har vi 2 igen. Ej, de er smadret kamera 2 nu. Og 5. Jeg trykker på den forkert. Var det 2 og 5? 2 og 5. Det var også forkert. Det har gjort det forkert igen. Jeg kunne ikke. Nej, der var noget. 2. Giv mig lige en chance. Jeg kan jo ikke se, om det er, hvor det er, de har indgrebet mig henne, så jeg kan reparere det sikkert. Ej, det er skidt til det spil her. Jeg bliver max presset af det her. Jamen, det var jo hurtigt. Vi prøver lige igen. Selve videoerne fra man ser er jo egentlig meget fedt lavet. Det ligner næsten ægte hajer. Men hvad var det der for en fisk? Virkelig godt mærke, at jeg bliver presset af det her. Kan man lige nå op og lukke dem? Manual override. Emergency exit only. Gider man får brug for det? Slow day at the office. Jeg ved, du er derude.
Så har vi allerede smadret kamera 5. Så er den også i gang med at gå for et eller andet sted. Kom så. Vidt nogle steder. Det er lidt spooky det der med, at man kan høre sådan dung. Der, så I den? Okay, den kan jo ikke. Så den lige bøvse på kameraet, fordi jeg gik forbi det, eller hvad? Hurtigt. Prøv at se munden på den der. Kom væk! Okay, det var der så en, der ikke kunne lide det der. Ja, korrekt. Skal vi lige huske at lade dem igen. Så vi er klar til næste omgang. Hvor var det? Det var etteren også. Men der må være forberedt. Toren. Det er den der. Jeg tror kun vi behøver at skifte det derude. Nå. Jeg troede lige, at det var en haj, det der. Man sådan kan skræmme dem lidt væk på forhånd, så de ikke... 4. Skal genlade dem igen, når man gør det. De pludselig står med håret i postkassen. Etteren. Et der. Pusse. Er der en timer et eller andet sted, hvor man ligesom kan se Employers ranking column? Så kan du komme væk. Kom væk med dig. Det var 4'eren. 4. Det var også den, vi lavede. Slimme med hej. Prøv at forestille jer at sidde og have sådan et arbejde her. Jeg tænker nok, man vil have sat nogle flere skærme op, end bare lige sådan en skærm, du skulle sidde og tabe imellem, når det er så... kan I se den? Den var sådan lige ude i... en grimmer, Jan. Ej, det kunne være fedt, hvis man sådan kunne nakke den. Yes. Vi har dig. Vi er med. Der. Gå væk. De to for en sikkerheds skyld. Det var 3'eren. Den er fedt i linsen. Var der ikke et kamera mere, der var sket et eller andet med? Eller var det bare mig, der... Bare mig. Gør lige lidt på forhånd. Toren. Sådan. Der. Går det meget godt den her gang? Toren. Kamera. Toren. Men det skulle ikke undre mig, hvis intensiteten den bliver oppet, som tiden går. Det er ikke som om, at der var et eller andet, der blev ramt. Det var ikke med vilje, det der. Jeg begynder bare at få nervous trigger fingers her. Lige se halen på den. Så er den gal igen. Der. Hvor efter den 5'er der.
Gå væk. Fire og fem har den hugget godt i. 5'eren er dog stadig den værste. Er det ikke et ur på, hvor lang tid man har vagt her? Hvornår er jeg fri? Jeg vil godt hjem nu. Kan vide om, hvad der sker, hvis man skifter sådan hele det yderste modul. Eller, lige nu er det jo kun den yderste ring af kameralinsen, vi skifter. Kan vide om der er en mening med, at man kan skifte det længere inden også. På den på 200. Øj! Vi har dobbelt op her. Skyd! Skal vi huske at genoplade alle de her, vi bruger her, ikke? Vi står med... uden noget lige pludselig. Så er den gal igen. Sådan nogle meget sultne hajer, der får lyden, når man har lyst til at æde sådan en metalrør. Det... De ved da ikke meget pause, man får her, vel? Jeg har en plan. Prøv at se der. Sådan. Another successful day. Ja. Maintenance team en route. Super. Så reparerer. Okay. Hard drives has been installed in the back of all cameras and must be swapped out before they reach 100%. Nej! Nu skal vi så også til at holde øje med, om de bliver fyldt op. Super. Jamen det giver der heller ikke en særlig meget mere pres oven i alt det andet her. Hvor ved man så fra om... her. Selvfølgelig. Okay. Kamera 1. Det sidder så derude. Okay. Så bliver det mere og mere avanceret fra dag til dag. Hvad vi skal... Det er sådan et totalt stressspil, så. Jeg skal godt lige holde ham der væk med det samme. Jeg tror, det bliver totalt kaos på et eller andet... Hvad er det der? Havde den ikke ligesom sådan nogle arme? Det der var ikke en haj. Der var også et eller andet, der svømmede helt vildt hurtigt forbi der, så I det? Nej, det er så ikke kun... Det er så ikke kun min største frygt, hajerne, der er garanteret noget endnu mere creepy hernede. Gå væk! Jeg synes, jeg så noget rigtig stort derude. Kommer bare sådan en Megalodon lige pludselig. Jeg ved, man får lov til at bruge den der på et eller andet tidspunkt. Det så lige som om det var sådan ikonet for mand- og kvinde-toilet, det derovre. Øj, vi kan ikke reparere endnu. Vi kan se, der. Hvad var det for kamera? Var det 200, der var gået i stykker? Ja, det er 200. Er der stadigvæk nogen, der bider eller noget? Det var det. Der. Nu er det bare hajer i alle størrelser, der
makrelsalat, eller hvad er det, der kører igennem de rør der? Hvad giver dem sådan lyst til at bide i det? Stop it! Kamera 4, kamera 4. Jeg er for pres. Har vi her? Jeg har ikke set, hvor meget af det der harddiskplads, der også er brugt. Skal vi også huske at 40%. Hvad var det? Var det ikke en hånd, det der? Det lignede en hånd, gjorde det ikke? Gå væk. Ej, jeg får stresset det her. Jeg får totalt stress. Kamera 4. Kamera 4. Kamera. Ah! Stopper I. Kamera 4. Linsen. Push. Så må vi heller lige huske, at vi skal have genladt noget af det her. Har jeg ikke brugt mange. Sådan. Ja, vi er klar igen. Du kan godt glemme det. Der er et eller andet spooky derude. Så skal ikke undre mig lige pludselig, siger det bare, sidder der et eller andet på skærmen. Når man har repareret det, eller... Fint. Så er vi vist også snart igennem her. Nu er vi ved at have været lang tid nok på vagt. Tid til kaffe. Er det den, der kaster den skygge hernede? Jeg synes bare, det lignede sådan en lille haj, det der. Jeg får trykket for mange knapper på en gang. 80%. Hvis de alle sammen skal skiftes på samme tid, så får jeg altså travlt. Kamera 4. Meget glad for kamera 4. Kom så. Hvad man skulle skifte harddisken med det samme. Kan man gøre det inden? Kan man gøre det på forhånd? Det går så rimelig stærkt, kan jeg se. Så tror jeg lige så godt, vi kan skifte den med det samme, kan vi? Kamera 3. Der. Ej, hvor går det langsomt, når de her de skal skiftes. Jeg vil se at få lavet nogle af de her. Der mangler vi at skifte. Øj, den er 100%. Tårn. Det er den. Kom så. Chefen bliver sur. Træeren, den skal både pusses og have skiftet. Vi starter lige med harddisken. Kom så. Nej! Sådan der. Det der var ikke en haj. Det der er ikke en haj. Hvor er det henne? Hvor er det henne? Prøv at se det i baggrunden. Åh gud. Hvad? Døde den haj der? Der er vand herinde. Nej. Det er sådan noget her, jeg ikke kan. Hvad for kamera mangler vi? 5'eren. Det er den her.
er bare her, min frygt, den kommer helt tilbage fra de gamle Resident Evil-spil, hvor man skulle rende rundt nede i kælderen i vand til knæene, hvor der var hajer. Hov, det så jeg godt, Du skal ikke begynde, Vi har skudt dig. Yes. Så vil vi godt op af det her soppehul her. Jeg ved, om det var den der store en der, som med de der store hænder der, som jeg siger, jeg synes jeg så, der har nakket den haj der. Står der så. We might be done here sooner than we thought. Camera 2+3. 2+3. Hvad nu? Hvad skal det betyde? Det er helt fint. 2. 3. Nu ligger der 2 her. 5'erne i stykker. Den fikser vi lige. Vi er jo professionelle servicemontører her. Yes. Kom nu. Sådan. Se, der er den igen. Det er et eller andet med hænder. Hvad er det der? Det der er jo heller ikke. Kamera 1. Så I det? Det var, den der havde der sådan nogle ben. Nej. Rolig. Har vi ikke lige skudt den der væk en gang? Kamera 5. Jeg har ikke engang fået set om... der stadigvæk skal holdes øje med de harddiske der. Det skal der. Se! Det ligner sådan en stor... jeg ved ikke... moræne med hænder eller sådan noget, eller ål. Det var da utroligt. Han må godt nok have mange reservedele hernede. Det er da altid noget, vi ikke skal ud på ydersiden og skifte. Har vi lidt flere sådan en? Nej, den der har vi ikke. Hvad er det der? Det er jo en grimmer, Jan, det der. Det skal virkelig ikke komme bag på mig, hvis den lige pludselig så hænger den på skærmen, vel? Eller så kommer den ind. Nej, den kommer ind. Endnu værre. Se, den har sådan lange her. Den har arme. Det var det, vi så før på. Så heroppe har vi også ligesom... Men vi ved jo ikke, hvor sidder kamera 1, 2, 3, 4, 5. Det giver jo ikke ligesom noget billede af, hvor vi skal forvente, at de kommer fra. Kamera 4. Det giver slet ikke en pres, at det skal gå så langsomt, det der. Og det her, det er jo ovenpå. Det her, det er den der. Det må det være. Og det her, det er måske nedenunder. Og det er til hver side. Eller hvad? Før du kunne man kigge ud af det her. Det kunne være meget fedt, hvis man ligesom kunne ligne sig lidt ud til siden og kigge, ikke? Kan I se? Her, det her. Kan I se det derude? Der er et eller andet der. Kamera 4 skal busses. Var der flere? Og også en der. Og der. Der. Øj, for den. Hvad var det for et kamera, vi skulle skifte? 4 skal pusses. Hvad er nu det? Hov. Nu kan de også skrue kameraerne ud, eller hvad? Jamen, det er da helt naturligt.
Pudset lidt, ikke? Jo. Det er så også fordi, det er træerne. De er så tosset. Det viser bare, hvor stresset jeg er ved at være. Toren. Jeg får bare klikket på alt, hvad der er knapper lige nu. Ej, der. Det har heller ikke været hajer længe nu. Nu er det bare blevet de der. De har simpelthen udryddet hajerne. Det kamera 1. Vi kan lige så godt begynde at skifte harddisken på den, så vi ikke lige pludselig står i et eller andet tidsmangel. Må sådan set godt gå væk. Kamera 2. Jeg vidste det. Hvor er det henne? Hvor er det henne? Er det her? Jeg kan ikke se det. Nu skal vi ikke tabe på det her. 3. Det er ligesom, om jeg ikke kunne få lov til at... Kom nu. Hvordan er der harddisken skulle skiftes eller noget? Nu går det galt, det gør. Nu går det rigtig galt. Ej, det er skidt det her. Nu bliver jeg presset. Nu bliver jeg virkelig presset. 1, 2, 3, 4. 4. Harddisk. Hvorfor kan jeg ikke få lov at skifte det? Kom nu. Så harddisken. Sådan. All good, all good, all good. Vi skal lade. Kom nu. Så må de godt slutte banen. Fordi at, der er ikke noget, der har det særlig godt mere. Så har vi klaret banen, ikke? Nu må vores afløservagt godt komme. Gå væk. Se, der ligger bare hajer i det. Jeg så det godt. Yes! Det var altså på et hængende hår, for toeren var bare helt nede i... Jeg tror faktisk, hvis den havde bidt fat der, så havde vi været færdige. We regret to inform you that your shift mate has expired in the line of duty. Damage to the outside of the station will increase the hull pressure. This cannot be repaired during your shift. Call employees to not exit the hatch until the submersible arrives to collect you. As per company policy, bodies will not be recovered super and returned to the next of kin in the event of rapid. Okay. Jamen, så det I siger, det er, I hvis der sker noget hernede, jamen, så er vi bare fucked, og så er det her så vores grav, eller hvad? Nej!
Gå væk! Gå væk! Gå væk! Så I også det der? Jeg vil håbe, den der submersible er på vej herned, fordi lige nu, der er det her ikke særlig sjovt mere. Så I det der lig, der ligesom hang i luften, du kan vide, om der er... Nu er de der også begyndt at blive slået ihjel, eller hvad? 4. Kom så. Kom så. Jeg skal aldrig på den her vagt her igen. Jeg siger aldrig ja til sådan en job her. Øj, hvor der kommer meget vand ind. Jeg ved, om det kun er det ene kamera, vi skal holde øje med nu. Så der godt. Kamera 3, kamera 3. Der. Det der, det er næsten den vigtigste lige nu, så vi har sådan set skidt hul på de der. Jeg sagde det! Jeg sagde det! Hvad var det, jeg sagde? At lige pludselig skulle den nok komme direkte ind i kameraet, ikke? Spille de her spil for meget, jeg har. Spillet sådan nogle spil her alt for meget, selvom jeg ikke bryder mig om. Og 4, fedtet. Hvad var det så, vi blev enige om? 4, 1. Til at lade igen. Jeg tror lige, vi hurtigt skifter en harddisk. Kan det ikke være lige meget med de harddiske egentlig? Hvis vi alligevel bare skal efterlade sådan noget. Han har sagt. Så. Hvis de har tænkt sig at abandon det her fuldstændig, så kan det vel være lige meget. Jeg så det. Hvor glemme det. Det var ikke det, der var galt. Det var bare fedt. Hvorfor fik jeg ikke en alarm på det? Jeg gjorde den det igen. Kom nu. For kæk. Ja, sorry, jeg er ved at blive så stresset nu, så jeg helt glemmer at snakke. Hvad var det? Det var kamera 5, ikke? Kan I ikke bare spise nogle fisk i stedet for? Hvorfor skal det gå ud over mig? Glem det. Vi skal til at skifte harddisk på 3'eren. Ja, Mr. Multitasking her. Prøver der i hvert fald. Selvom jeg er ved at dø, så er det vigtigt at gøre sit arbejde ordentligt. Det er livet som servicetekniker. And what a life. 4. Gå nu væk. Gå nu væk.
Det være meget rart med noget radiokontakt til den der submersible, der skal hente mig. Jeg så dig godt. GPS'en, så kunne det godt se ud som om, der er nærmest der en ovenpå nu. 5 i stykker, eller hvad? Vi bliver lige... jeg bliver med at trykke på escape, når jeg skal ud af de kameraer der. Det kan man ikke. Jeg skal skifte 5. De kunne godt lige have været flinkere at have gjort sådan, så man kunne gøre det på escape, ikke? Fordi man får sådan rimelig stresser det her i forvejen. Har vi skiftet alle harddisken så? Ja, det ser meget pænt ud, ikke? 1 og 2 godt snart skiftes. Spørgsmålet, om vi skal gøre det lidt på forhånd, og så lige være lidt hurtige på 1'eren først. Der er ingen grund til at stresse med en højst nødvendigt. Så må Lars nede for videoredigeringen, han må klippe sammen til sidst. Dagen. Det er også det mindste, eller så kan han da få lov til at få chancen med noget næste gang. 5. Kom så. Nu må vi også snart blive hentet, hva'? Så nej, så kan det heller ikke til at komme ned og hente os. Jeg ved, om han har brugt noget lokumspapir. Nej. Jeg tror også bare, han skal til at skifte helt nye bukser i stedet for. Gud, det var højt. Hvad sker der? Så, tak. Så må I godt komme og hente os. Maintenance team. Jamen, skulle vi ikke hjem? Det kan jo snart ikke blive meget værre hernede. Jeg har overgået Alonso. Starter lige med at pusse et kamera her. Jamen, jeg troede, vi blev hentet. Er der noget, jeg har misforstået? Gå væk med jer. Kan vi blive ved med det her? Altså, er det ikke ligesom rimelig tydeligt, at der er et eller andet, der ikke er helt, som det skal være her? Kan jeg få den væk sådan her? De går stadigvæk til den. Og bare vil have mig... De vil bare have mig ud af den her osteklokke her. Er der nogen, der er ved at pille kamera ud nu? Ja, så er det selvfølgelig gået i stykker. Det er da klart. Eller bare fedtet. Jeg er lige ved at få et hjertestop hver gang, mand. Jeg bliver aldrig god til det her. Det er også bare samtlige fobier i et. Meget langt under vandet, og store grumme monster, og klaustrofobi, og ja, jeg ved ikke hvad.
Ja, det vil meget, meget gerne ind. Men det kommer du ikke. Ikke så godt det der, for nu ved jeg ikke, hvad for en kamera er det. Er det her, man? Det var der. Vi skal skifte træerne. Og vi skal huske at holde øje med de harddiske. Og det kan jeg se der også. Lige der. 44. Så må det være på 44, ikke? Det kan være, at vi skal sådan time det lidt, sådan, så man begynder at skifte dem ved 60 eller sådan noget. Hvad er det der? Bare sådan en. Vi skal begynde at skifte dem, når vi når 60% cirka. Det er der flere af dem, der er. Den der 4'eren er på 60. 4'eren er på 60. Nej. Det var det der. Jeg synes, jeg så en til, der var på 60. Den der. Toren er på 60. Vigtigt lige huske, at vi husker at lade de her op hver gang. Vi i hvert fald er væk fra kameraet. Skiftes 3, 3, det er dejligt. Den bliver ved med det der. Men det er jo også en måde at stresse mig af på. Kom så. Og har vi flares. Yes. Der. Nå, man kan se uret der. Okay. Så tæller den måske ned, den der, eller tæller den op? Det har jeg ikke lagt mærke til. 3. Bum. Hvad var det? Det var på 1'eren. De begynder at blive mere og mere aggressive nu, synes jeg. Jeg kan se, at vi skal skifte harddisk på den her også. Det må lige vente. Over det. Ej, nu får jeg bare skud. Flares i øst og vest her. 80 på 5'eren. Så prøver vi lige at tage min rækkefølge. Og 3'eren er 80. Den har også for smadret kameraet. Vi gjorde det igen. Vi er lige nødt til at fjerne det der først, eller så går det galt. Sådan der. Så kan vi lige linsen imens. Det er ikke altid den væk, kan du se det? Kom nu! Åh, det er bare fordi den er fedtet. Okay. Jeg skal til at bruge det hernede med noget mere. Åh! Skyder bare på 1'eren. Håber det er der. Var det? Vi skal også skifte harddisken på den her, den er på 100. Det er altså stressende at skulle holde øje med alle de her ting på en gang. Både kamera og harddiske og hvad for nogle skærme der er i stykker, og jeg håber det giver en god løn det her. Hvad sker der?
Hvad lavede den? Den stod bare knuppet sig op af det kamera der, eller hvad lavede den? Det er der, hvor den prøver på at pille kameraet af. Så skubbe det ind, eller hvad det er, den gør. Jeg tror, jeg vil anbefale til næste mus-samtale, at vi skal have noget lidt mere hardcore end flares på den her. Okay, så den tæller op. Den tæller op. Okay, så ved vi det. Så kommer vi igennem dag 5. It appears the emergency airlock has been left open. Corporate, would you like to remind all employees that supervisor role is required to use the emergency airlock? Please manually close the airlock before resuming normal duties. Ja. Sidder jeg fast nu? Nej. Okay, det er så rimelig kaotisk, det her. Jeg kan ikke få det op. Ja, det er meget smart, at jeg lige kan få lukket den, uden at se, hvad det er, jeg egentlig laver. Det er også en demo, så man skal nok ikke forvente, at alt fungerer, som det skal. Ja. Airlock. Kom. Hvad betyder det? Skal det lyde som om der er noget, der er på vej ind i airlocken, eller hvad? Nej, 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 nej! Ud! Ud, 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 ud! Sæt fingrene af den! Sæt fingrene af den! Nå, vi fik en chance til, eller hvad? Okay, hvordan kunne jeg miste det? Okay, det var ikke en fed oplevelse, det der. To. Men nu klar til at lukke den der. Se, kamera 4 så. Burde den her ikke være åben så? Droppe den der, eller hvad? Ej, kom den. Son of a gun! Øj, nu er der gang i den, der er. 5'erne i stykker. Altså, hvis jeg havde stress før, så er det jo ingenting i forhold til nu. Etteren skal pusses, 3'eren skal pusses. 4'eren skal skiftes. Og jeg tror, den er på vej ind igen. Jeg er lige meget med at puste den her, fordi det ser ud som om den sådan er i stykker. Nu er den på vejen igen. Hvad? Der var jeg så heldig, så det bare var det der. Etteren skal pusses. Okay.
sammenfatningen igen her. We can do this. We can do this. Just another day on the job. Gå ud, svigermor. Gå ud, svigermor. De er alle steder. De er alle steder. At både 1 og 2, der skulle skiftes, nu nåede jeg ikke at se det. Det havde været meget smart, at jeg lige havde dannet mig et overblik ordentligt, før jeg kan slet ikke overskue det lige nu. Soren. Jeg skal også have løjet med de harddiske. Der og der. Hvor de har fået en flere begge to, ikke? Du bliver ved. Skyd. Ja. Så hver gang den gør det der, så ødelægger den sig samtidig kameraet eller noget. Nej, fedt er det. Skynder mig lige at skifte den her imens, så jeg kan. Jeg nåede at skyde en flare afsted. Og den virkede. Det har været en lille smule hurtigere der måske. Jeg skal også skifte harddisken på den her. Jeg må så lige vente lidt, kan jeg høre. Der. Det er og bliver det vigtigste. Etteren. Nej. Det kan være lige meget med at puste den, hvis den er i stykker. Kan det ikke? Så kommer der vel helt nyt glas i alligevel. Dum. Hvad er alligevel? Ja. Min puls, den er 200 lige nu. Kan vide, hvor mange dage de tvinger os til at være hernede. Jeg synes, det er sådan rimelig... ikke sjovt mere nu. Nu vil jeg faktisk bare gerne hjem og skifte underbuks. Nej, nu skal den ikke komme ind igen. Er det der en, der står og banker på derude? Træerne. Jeg baner. Den klarede vi rimelig hurtigt den her gang. Så havde vi skiftet harddisken, det havde vi ikke. Vi også lige skifte og loadet den sådan der. Og den klar, toren skal pusses. Det er jo bare endnu en dag på arbejde, det her. Endnu en dag på arbejde i den blå planet. Hallo. Kunne vi få lov at... Okay, der ramte jeg da. Dung. Det var der i stykker, det kamera, var det ikke? Også bare splitte det kameraet 1 milliard gange i den her omgang. Jeg kan virkelig ikke lide kamera 3.
Hvor er det henne? Er det her? Det er kamera, der er fyldt. Kamera 1, der er fyldt, det der, hvor kommer den hen. Nej. Der er 2 her. Det var godt nok lige ved at... Top employee Alonso. Var det så fordi han har klaret den her dag bedre end mig, eller hvad? Bliver vi reddet nu? Bliver vi reddet nu? Jeg vil godt optag. Luk. Og så kan man se, at man er på vej op her. Prøv at se, de er på vej efter mig der. Have a nice day. Actually reached. Prepare for emergency evacuation. Don't forget to warm your breath. We'll see you on Monday. We'll see you on Monday. Lavede vi sådan en injection? Nej. Nej. Når vi det? Swim! Kom nu! Nej. Selvfølgelig når vi det ikke. Det var jo aldrig meningen, at vi skulle overleve det her. Hold op, jeg fik varmen af det her. Nå, det var These Darker Tides. Og hvis man vil prøve, hvordan det er at være stresset, så skal man da bare prøve det her spil her. Det ligger inde på Steam, så prøv at hoppe ind og prøve det en gang, og så se om det også får jeres blodtryk til at stige. Hvis du kunne lide det, du så her, og vil se mig spille flere af sådan nogle spil her, både dem, jeg godt kan lide, og dem, jeg ikke kan lide, så husk at like og subscribe. Og så vil jeg prøve nogle flere af de her spil og lave nogle videoer ud af det. Hvis der er nogle spil, I synes, jeg skal prøve at spille, så er I også velkommen til at skrive det ned i kommentarfeltet. Og indtil da, kan I have det pisse lækkert. Hej hej!